Det vi skal nu, det er, at vi skal ud på en omarch. Jeg håber på, at jeg kan se mig selv i øjnene og kunne få bevist det her over for mig selv, at det her det kan jeg sagtens. Og så få rykket nogle grænser. Jeg havde svært ved at falde til ro i går, for der sov jeg ikke. Men ellers så fik jeg indhentet lidt her i dag. Så nu er vi ved godt mod, og så er det bare næste opgave, der er fokus. Jamen det er et kursus, hvor soldaterne fra hæren får mulighed for at prøve sig selv af, hvor de lærer noget omkring primitiv overlevelse, og hvor de får noget viden og noget færdigheder inden for patruljetjeneste. Jamen altså man får trænet sin vilje og sin robusthed, sin mentale robusthed, og så bliver man i hvert fald testet i sin fysiske form. Lige nu så repeterer de forberedelsesfasen. Så de ligger ude i skoven og har fået en opgave, som de så skal forberede og forholde sig til. For lige nu så gælder det om at forberede næste opgave, men en del af det at forberede næste opgave, det er også at genopbygge sin kampkraft, så man er klar til at løse næste opgave. Jamen, det er bygget op over 3 uger, hvor vi starter med en teoriuge. Hvis vi har det standardlæme, jamen så har vi... Og så har vi en uddannelsesuge, hvor man tager det teori, man lærer i den teoriugen, og så prøver man det i en taktisk ramme. Og du har, har TS-retninger derude? Kom nu. Hvis jeg skal tage det helt personligt, hvad jeg synes, der er svært for mig ved sådan et kursus her, så er det både sådan noget som uvidstheden. Altså man har ikke, du ved ikke, hvad der skal ske hele tiden. Det kan godt være lidt angstprovokerende for, at man ikke kan være med på næste skridt og have det her overblik. Og så har vi selve enkeltkæmperugen, hvor vi så kontrollerer, at det vi nu har lært dem, det kan de også. Altså den helt store grund, det er, at jeg gerne vil blive en bedre soldat. Det er, når man er presset, at man udvikler sig. Og så for at tage noget med hjem til min egen enhed, når jeg kommer derhjem. Typisk så kender vi måske kun planen 2-4 timer fremad. Jeg aner ikke, hvad vi skal lave i morgen. Jeg har prøvet en del ture i forsvaret, og nu er jeg kommet igennem dem alle sammen, så kan vi godt prøve noget mere. Jamen, jeg ved heller ikke, om det er fedt, men man lærer meget om sig selv. Man lærer at samarbejde med andre, imens man er presset, og det glæder jeg mig til.